Velkommen til en halv times tid, hvor det skal handle om det, vi kalder tre favoritter og tre nitter i C25-selskaberne. Men ikke mindst også et møde med en række unge investorer, som har deres blik på aktier og investering. Og det er også en del af investorugen her, at vi både udvikler, men også går ind i det, vi kalder diversitet. Det kan hende, at der er folk på min alder, der sidder lidt for meget bag skærmen. Det kan jeg jo så tænke lidt over selv. Men derfor er jeg også ekstra glad for at have besøg af jer i dag. Og fra min side, Vibeke Borch Henning. Ja. Du er ansat i Dansk Erhverv og arbejder der med klima og energi, kunne jeg forstå. Yes. Yes. Og det er jo også meget aktuelt i forhold til det, vi også kan tale om i dag. Men du er også ung og investor. Mm. Og ved din side så sidder Niklas Tylvad Christensen. Og du er fra Aalborg, ved jeg, ja. Og bestyrelsesmedlem i vores unge, eller i DAF, altså i aktionærforeningen i Nordjylland, men også aktiv i det, der hedder unge aktionær, og arbejder også til daglig med investeringer og aktier. Ja. Ikke? Ja. Så, og ved din side, der er det Frederik Sunge Hansen fra Odense, og også formand for unge aktionærer på Fyn, aktiv i at udvikle hele det her community af unge mennesker, som der bliver flere af, som gerne vil lære noget, inspireres og tale sammen om investering. Så det er en fornøjelse at have her. Og hvis vi lige starter med bare at få sat scenen her omkring jeres egen indflyvning til investeringen. Vibe, kan du ikke prøve at lukke op? Hvornår gik du i gang med at investere? Hvordan arbejder du med det? Jo, det kan jeg i hvert fald. Jeg er ret ny investor. Jeg startede i foråret 2020, ja. Som rigtig mange andre også. Ja. Tror jeg. Man sad lidt mere derhjemme, så var der tid til den slags. Og min strategi har sådan set været, at jeg vil gerne investere. Jeg synes, det er fornuftigt, men jeg har ikke hverken tid eller lyst til at bruge alt min tid på det. Nej. Og det har jeg brugt noget tid på det alligevel efterhånden, men det var sådan, jeg kom i gang. Ja. Du fik et rygstød af den her boble, der nærmest var i corona. Nåede du så at købe, altså købte du før, at det hele faldt, eller nåede du at vente til, at det faldt? Og så jeg nåede at vente til, at det faldt, så det var rigtig fint. det var et godt tidspunkt. Ja. Det var godt timet, kan man sige. Så du har i virkeligheden også på den måde haft en god tur opad, og alt i alt, om man vil. Ikke? Det må man sige, ja. Og der er jo mange, heldigvis er der mange, der har fået en god oplevelse med investering de sidste par år, men der er også folk, der kan huske, at det ikke altid det er sådan. Jeg skulle lige til at sige, jeg tror, man skal ikke blive forvent med de resultater, man har opnået indtil videre. Nej, det er nok et meget godt råd. Niklas, hvad med dig og din baggrund med investering? Ja, jamen jeg har investeret i plus 10 år, cirka nok mere de sidste 5 år aktivt, og arbejder også med det til dagligt. Ja. Så har det lidt ind under huden, og har jeg egentlig altid været en del af dagligt, end hjemme også i min familie, så det ligger meget, meget nært for mig. Ja. Så du er på den måde erfaren ung investor? Altså, Hvor er det, du arbejder hen? Hos Costo Invest, som er et uafhængigt investeringsrådgivningsfirma i Aalborg. Okay, så det er også professionelt det, der fylder hos dig? Forholdsvis, ja, vil jeg sige. Hvad med dig, Frederik? Vi fik ikke sagt, hvor du arbejder. Hvad laver du til daglig? Jamen, til daglig det sidder jeg i forsikringsbranchen og arbejder med arbejdsskader som sagsbehandler. Ja. Men i min fritid, og det bruger jeg rigtig meget tid på, det er investering, aktier primært, hvor jeg har været aktiv i 4-5 år med det. Ja. En af de ting, der har været talt om i investoren her, er jo, at flere og flere yngre investorer, de er sådan set ligeglade med, om det er aktier eller om det er krypto, eller altså, at det er ligesom... Aktier, det er bare én aktiv klasse. Er det jeres oplevelse, når I sådan kommer ud omkring? Er det det du nikker? Ja, ja. Det er det. Ja, og fonde kan jo også være... Ja, helt sikkert. Ja, altså det, der er både krypto, og der er også konventionelle aktier, har jeg lyst til at kalde det. Jeg tror også, der er flere, der ser for eksempel fast ejendom som en investering. Ja. Ja. Og det har noget at gøre med, at man vil gerne have så stort afkast på de penge, man har. Mm. Blandt andet, hvis man skal ud på boligmarkedet på et tidspunkt. Det er rigtigt, og det er jo også det, vi ser som de unge investorers første mission, hvilket er helt reelt, er jo ofte at ligesom bygge en lille formue op til en lidt større, for på den måde at kunne komme ind på et ejendomsmarked, som er meget dyrt. Ja. Og det er jo reelt, at man ligesom siger, at det er det, jeg også sparer op til. Og som forening har vi det jo også det mål, at det er opsparing, det er investering, så det er jo det her med at have et bredt blik på det. Ikke? Mm. Så det er ret interessant. Men altså vores opgave, jeres opgave med mig som kan man sige coach, det er egentlig, at vi vil gerne prøve at finde de her tre favoritter, tre nitter på C25.
gerne med blik på fremtiden. Hvor tror vi, det skal hen af? Og hvis vi lige ser på C25, jeg har taget sådan et slide med, som viser, ja, 25 selskaber. Det skulle det gerne gøre i hvert fald. Jeg ved, at AP Møller Mærsk går igen to gange. Så det vil sige, at de har to aktier, men ellers er det jo, om man vil, det her spisekort, kunne man kalde det her, en menu med de 25 største selskaber på vores indeks inde ved Nasdaq. Og det er jo dem, der ligesom fylder meget i danskernes investeringer. Nogle gange vil vi også godt have nogle af de andre med, det bruger vi også tid på, men i dag handler det altså om de her top 25-24 selskaber her, og egentlig at prøve at sige, hvad er det, vi kunne tænke os der. Og hvis vi starter hos dig, Vibeke, du har ligesom gjort dig nogle tanker, og det kan jo, du kan prøve at sætte ord på, hvad på favoritter og nitter. Hvordan ser du dine kandidater? Jamen altså, hvis jeg lige kort skal løbe over dem, jeg synes har rimelig stor tiltro til, så tæller det Novo Nordisk og Novozymes og DSV. Ja. Og det gør det nok på baggrund af, altså for Novo Nordisk vedkommende, så har de bare en forretning, som ikke... som jeg ikke forventer at blive afviklet. Ja. Lige med det første, de leverer jo diabetesmedicin til en stor del af det globale marked, og desværre er sygdommen ikke rigtig på retur, nok nærmere det modsatte. Mm. Samtidig med, at de har den her rimelig stabile forretning, så udvikler de jo også nye produkter, der kan blandt andet komme på banen med et fedme, et fedmemedicin eller et fedmeprodukt. Ja. Hvor der virkelig er sket meget for virksomheden i løbet af det seneste års tid. Og det tænker jeg egentlig, at hvis det er deres strategi, at de har deres cash cow, og så videreudvikler på nye produkter, så... Ja. Så er de det, vi kalder et godt bud på en af favoritterne. Ja, ja. Ja. Og de to andre, Novozymes, DSV? Ja, jamen altså, Novozymes leverer jo enzymer til en rimelig bred skare af hvad hedder det, sektorer i virkeligheden. Altså, de bruges i mange sammenhænge. Mm. Leverer også globalt og har lige lavet en stor investering i USA vedrørende alternative proteiner, som er et kæmpestort marked i USA. Og lad os se, om ikke også det bliver det her. Igen, jeg er en lille smule farvet af, at jeg arbejder med klima, energi og miljø. Mm. Så, det skal man også være. Det er okay. Ja, altså, så ved man jo noget om det. Ja. Men jeg tror, at det kommer til at rykke sig rigtig meget i det kommende, de kommende år, særligt frem mod 2030 herhjemme, har vi nogle målsætninger osv. Ja. Så den der måske, hvis det er el-lastbiler, så kan de jo kvalificere sig med, så skulle jeg jo mene, at hvis de kører på gammeldags diesel, så er det jo ikke, så er det ikke DSV, man skal investere grønt i, eller hvad? Altså, nej, altså jeg ved ikke, jeg tror, at logistik er nok trods alt... kommet forbi. Altså, det er kommet forbi, ja. Ja, lige præcis. Ja. Nu må vi se, altså de har jo rent faktisk lidt rum at investere med, eller nogle midler at investere med lige for tiden, og der sker en del på den omstilling også af den del af sektoren. Jeg regner med, at de skal nok følge med. Ja. De har fortsat, de kan fortsætte væksten. De har jo også ligget rigtig højt på topscore-listen, om man vil. Og vi har jo også her i Investor haft et interview med deres dygtige direktør. Så har du, nu står der godt nok Frederiks nitter, men jeg tror, det er dine nitter. Vi tager bare lige videre. Vibekes favoritter og dine. Og Vibekes nitter, det må også være ISS, Ørsted og Danske Bank. Ikke? Prøv at sætte lidt ord på dem. Jamen... Altså, jeg har jo ikke gået så meget i dybden med dem, fordi jeg ikke synes, de er helt så interessante, men... Det er fair nok. Men altså, dybest set, så har jeg sat dem derind, fordi det ikke er nogen, jeg altså, fra personligt udgangspunkt ikke kunne finde på at investere i. De har ikke performet super godt i løbet af sidste år, og jeg ved ikke rigtig, hvad der ligger i vente for dem. Jeg har ikke set nogen klare tendenser for, hvordan det næste eller de kommende år skal tegne sig for dem. Og på den måde handler det jo om, hvordan mange af os investerer. Selvfølgelig investerer vi på baggrund, tænker jeg, af eksperterne, analytikerne, men også på det her med, om vi kan mærke vækstpotentialet, om vi tror på vækstpotentialet i selskaberne. Og der er det jo meget forskellige aktier, kan man sige. Hvis man ser Ørsted, så er det, de er meget involveret i grøn energi. Mm. De er også en meget, meget dyr aktie, og det er måske også en aktie, som har sådan en projekt, noget projekt over sig, så de kan måske være sårbare, eller hvordan ser du den aktie? Det tænker jeg helt klart godt, at de kunne. Jeg tror, at de, altså som sådan synes jeg sådan set, de involverer et interessant marked, og det kan også godt være, at de kommer til bare at rykke super meget, men lige nøjagtigt, så skal det jo afhængig af, at der kommer de her projekter på bogen, som der skal. Yes.
Ja, men det er jo også, nu kan det jo være, at I rammer nogle af de samme nitter eller favoritter. Men lad os lige parkere den der, og så videre til dig, Niklas, og prøve at høre dine bud på hvad du ser derude som favoritter og nitter. Ja. Og dem har du taget med her? Ja, det er mine favoritter. Den første, jeg har taget med, det er Mærsk. Og det er nok de færreste investorer, der er gået forbi, at Mærsk klarer det rigtig godt lige i øjeblikket. Ja. Men det virker også samtidig med, at de investerer rigtig meget i fremtiden og i den fremtidige indtjening og hviler ikke på laurbærrene, som man måske har gjort lidt i tidligere år, men man investerer rigtig meget, specielt i ekspedition i land og i lagerbygninger, hvor man prøver at øge kapaciteten med 7,5 gange af, hvad man før har. Så man prøver lidt at diversificere sig lidt og sikre indtjening fremadrettet og samtidig kunne levere den her sådan en samlet leveringsløsning og ikke kun fokusere på shipping. Og så er man samtidig med innovativ og prøver at investere i nogle lidt grønnere og mere bæredygtige løsninger, som blå metanolskib, hvilket jeg også synes er rigtig spændende. Ja. Og så har man en stærk ledelse i Søren Skov, synes jeg i hvert fald. Ja. Og så har de kæmpe aktietilbagekøb på, jeg mener det er 16 millioner om året indtil 2025. Ja. Så det er jo også noget, der er godt for os investorer i hvert fald. Og selvom du mener, selvom de har stort set fordoblet deres kurs inden for et år eller to, så mener du stadig, der er mere potentiale i dem? Det mener jeg, fordi det er jo det, de er i gang med at sikre, at man ikke bare tjener kassen nu og bruger dem alle sammen på aktietilbagekøb, men man også bruger noget på at sikre fremtiden. Ja. Det synes jeg er et godt tegn i hvert fald. De to andre, du har med? Ja, det næste det er Netcompany, og det er jo ikke kun fordi, at det er en nordjysk virksomhed, men det er jo fedt at se, når en nordjysk virksomhed kommer ind i C25. Det synes jeg i hvert fald er en fed ting at se. Og så har man lige ansat 558 nye her, bare alene i det her kvartal, rent organisk, hvilket jo også er en flot bedrift, synes jeg i hvert fald. Og så ser jeg stadigvæk digitalisering være i et spæde stadie, så der er stadig noget rum at løbe på der. Og så har man lige lavet et spændende opkøb i Grækenland af Intrasoft i nogle lande, som man ikke er i forvejen. Ja. Jeg mener så vidt, at de var i fire lande i forvejen, og med det opkøb, så kommer man vist ud til 14 lande, så man lige pludselig er i et andet demografisk område, end man var før. Ja. Og det håber jeg, at det kan være med til at ekspandere. Så en virksomhed, som har gjort det godt, også kursmæssigt, men som gør mere af det, de er gode til, bare i nye geografier, sådan populært sagt. Ja, fuldstændig. Ja. Og der tror jeg, opkøbet er en god vej ind, i stedet for, at man prøver at komme som et dansk firma, men man køber et lokalt firma, og så udvider på den front, og så kommer der igennem med sin ekspertise, det tror jeg. Og så har du Rockwool med en aktie, man ikke hører så meget om. Nej, det er den sidste. Nej, den hører man ikke så meget om, men kører man på landevejene, så tror jeg, man ser dem af og til. Og det er også lidt ind i den her bæredygtighedstrend, at der har de virkelig noget, som vi har brug for fremadrettet. Og specielt med EU Green Deal, der tror jeg, der kommer til at være en større efterspørgsel på deres markeder. Så er der stadig en fortsat mangel på isolering af boliger i Europa generelt og i USA, hvor jeg tror, at lige nu der står boliger for 39% af udledningsgasserne i Europa og 42% i USA. Mm. Så der er stadigvæk behov for, at vi får isoleret vores boliger bedre, end de er i øjeblikket i hvert fald. Så den er på, han har sagt, et godt alternativt bud på den grønne del. Hvis vi lige tager de nitter, du har med, hvad du, ISS, der er to, der går igen i virkeligheden. Ja, der er en gengang, må man sige. Ja. Og det er lidt det samme. De har fået en ny ledelse. Måske en dygtig ledelse, det er det garanteret. Men der er bare mange ting, der lige skal ryddes op i. Og så ser jeg også, at det virker som om, at der er meget af det her reopening, der er bagt ind i prisen. Så man har nogle høje forventninger til aktien i hvert fald. Så jeg synes, at den ligger lidt til den dyre side. Og så tror jeg, at work from home, det er kommet for at blive. Måske ikke lige på kort sigt, men på lang sigt, der tror jeg, det er noget, der kan have en indvirkning på ISS som virksomhed. Og de to andre, for lige at sætte... Ja, Pandora, det næste. Igen, at de positive forventninger til virksomheden er lidt indregnet i kursen, synes jeg. Corona har været god ved dem egentlig, og de har jo egentlig haft det rigtig godt sidste halvandet år, siden coronaen startede. Men det tror jeg ikke, det fortsætter. Man har lidt et flygtigt produkt, så det er egentlig derfor, jeg har valgt at sætte den på min nitter, selvom det nok egentlig går rigtig godt lige nu. Ja, den er også relativt dyr. Den er kommet tilbage. Den har været et comeback, ikke? Og jo, det er måske også det, der gør, at du tænker, at den måske, efter din mening, måske ikke har så meget mere i sig. Ja, det er derfor, den har fået sin plads der. Og Ørsted er vel også, vi havde den fremme før, men er vel også en dyr aktie. Ja, den ligger lidt til den højere side, og de kan garanteret klare sig rigtig godt, fordi de er også inde i den her bæredygtighedstrend, og har jo lige lavet en fin omstilling til grøn energi, men jeg synes bare, at der er nogle billige alternativer, og nogle peers, jeg egentlig hellere vil vælge i det marked, blandt andet Total Energies eller Engie, som Engie egentlig er i gang med at lave det samme, som Ørsted gør med omstilling til fuldstændig grøn energi, men man har bare en anden prissætning, så det synes jeg bare er mere attraktivt. Så det er ikke fordi, de som sådan er en dårlig virksomhed.
Men og her taler vi netop også det der, som vi også har været inde på før, det er jo veldrevne virksomheder. Altså, så det handler jo ikke om, her taler vi alene om, ikke så meget, hvad man kan lide, men i virkeligheden mere om, hvor man mener, prisen og potentialet er rigtigt der. Jo, så, jamen tak for det. Og så Frederik, du sidder på fløjen her, men du har også dine bare favoritter og nitter med i kassen til os. Så prøv lige at tage os, der er også en enkelt genganger, der kan se. Prøv at tage os igennem dine. Ja, der er faktisk to genganger. Ja. Vi har Novo Nordisk, Ambu og DSV, som jeg har valgt som mine favoritter. Ja. Novo Nordisk, som Vibeke var inde på, altså der, de har et stærkt produkt, de har faktisk også en stærk pipeline, synes jeg. De har nogle masse gode projekter, der er i fase 1, 2 og 3 forsøg. Mm. Det ser umiddelbart meget fornuftigt ud. De har også patenterne i orden de næste i hvert fald 7-10 år. Mm. Så umiddelbart ser det jo rigtig godt ud. Og hvem har set her for omkring et år siden, at Danmarks største virksomhed i C25-indekset, det vil være det, der er stedet mest. Altså, ja, det er der jo ikke nogen, der har set, tror jeg. Forsiden af aktionæren sagde dog, at Novo kunne gå i kurs 800. Måske ikke helt så hurtigt, men Ole Søberg, der var på besøg, han skrev det faktisk også, ikke, at der var potentiale. Ja, og det viser det sig også, at det har det, der har haft. Ja. Men og jeres oplevelse er så, at det potentiale er ikke udnyttet altså, på den lange bane. Vi taler jo aktier her selvfølgelig ikke bare 12 måneder. Vi taler 3, 6, 8 års sigt, når man investerer i aktier. Men der er det Novo, der ligger i hvert fald hos jer som et godt bud. Ja, så er du den hvad hedder sådan noget frække dreng eller pige i klassen, kald det hvad du vil, Ambu med. Ja, det må man sige, de ligger på samme pris som for et år siden, men i mellemtiden så har vi en virksomhed der rent faktisk har vokset en del. Mm. De producerer 41% flere engangsendoskoper end for et år siden til samme pris, så udenbart alene der synes jeg den ser meget mere attraktiv ud. Mm. Der er selvfølgelig nogle udfordringer i forhold til stigende priser på råvarer i forhold til inflationen og så logistik problemer. Sådan, det er jo egentlig noget, som alle virksomheder døjer lidt med, kan man sige. Altså, vil sige, Ambu er en af de aktier, hvis man går ind i den, så skal man, så skal man også kigge væk nogle gange, fordi den tager jo nogle virkelig, den var vel op over kurs 300, nu den nede i, godt under kurs 200, tænker jeg, ikke? Så den har kørt meget op og ned, ikke? Ja, lige præcis, og netop på grund af udviklingen i det underliggende forretning, der vil jeg sige, at der er nok et potentiale at hente der, i forhold til en kursstigning på sigt. Ja, og så har du også taget DSV med? Ja, jeg synes også, det ser rigtig spændende ud med dem lige nu. De vokser på alle deres forretningsområder, både til lands og til vands og i luften. Ja. Det ser rigtig fornuftigt ud, logistikproblemerne, som jeg snakker om. De er ikke løst endnu. Det er DSV ved at løse sammen med Mærsk blandt andet og andre spillere på markedet. Mm. De har pengene til at investere, og det skal de jo bare udnytte. Ja, så de er, og de går så også igen. Hvis du så lige tager dine nitter, hvad du prøver at sætte ord på FL Schmidt som den første? Ja, det er jo egentlig også lidt et hjertebarn for mig. Jeg har været investeret i dem før, men de har to forretningsben, minedrift og cement. Mm. Cementdriften lige nu, det er det, der trækker forretningen ned, og så er det minedriften, der holder dem op. Mm. Ja, det er jo selvfølgelig C25, og det er et eliteindeks, så det er jo svært rigtigt at finde nogle nitter, synes jeg. Mm. Men, ja, men her der synes jeg, at det, der er hele historien med FL Schmidt, det er, at de skal ud og eller der er nogle mineselskaber, der skal ud og investere i den grønne omstilling i forhold til kobber og andre råvarer. Mm. Jeg har ikke rigtig set de her investeringer slå igennem for FL Schmidt. Og der går nok også lidt tid endnu. Det kan man også se på børsen i forhold til Ørsted og Der er i hvert fald, altså det er en af de aktier, jeg hører ind imellem, der er nogen, der tager frem og siger, at nu er det nu, ikke? Nu skal den komme. Sådan, så har vi også hørt om Lundbæk et stykke tid. Altså sådan en af de der aktier, der man siger har potentiale, men som er svært ved måske at springe afsted, ikke? Så, ja, lige præcis. Bavaria Nordic er jo også en af dem, som nogen tjekker vacciner og arv, men du har taget den på nittelisten. Hvorfor? Jamen, der er jo helt klart en masse potentiale, eller potentiale for potentiale, kan man sige. Ja. Men de, jeg synes, her i coronaepidemien der, har de været for langsomme til at komme i gang. De har prøvet at være lidt tilbageholdende og se, hvordan det ville gå med at udvikle vacciner andre steder. Ja. Og der synes jeg, de skulle have sprunget på vognen noget tidligere, så har de også stået meget bedre i dag, tænker jeg. Ja. Så det vil sige, den er du bange for, at den er for dyr? Eller? Nej, men jeg tænker egentlig bare, at de er lidt forbigået det potentiale, de kunne have haft. Ja. Det er egentlig en meget stabil medicinaktie, når man tænker over det, i forhold til, at de leverer til stater med covervacciner og hvad vi ellers har. Ja. Altså, de burde ligge bedre i svinget, end det egentlig gør.
Så det er ret interessant, at de jo på nogen måder er enige, og alligevel er der forskellige. Der var ikke, så vidt jeg husker, nogen, der lå enige og favoritter. Det, selvom I ikke har koordineret, så er I enige om den del. Ja. Hvis vi så lige starter med, at jeg skal konkludere lidt ind på, hvad hedder det, altså på nittesiden, dem vi ikke tror så meget på. Vi har ikke fortalt om Danske Bank. Den var med 2 gange hos jer. Hvad er det, I ikke tror på hos Danske Bank? Eller er det bare, er det også sådan, det er jo fair nok at sige, det er bare ikke en aktie for mig. Altså, jeg skal ikke i bank, jeg skal ikke i finans, eller... Altså, fordi der er jo analytikere, der siger, der er potentiale, den er billig, den har før været over 200, nu er den 110, den har muligheder. Hvad er det bare, fordi den har gjort dig træt? Ja, altså, ja, det har den også. Ja. Nej, jeg ved ikke rigtig, hvordan om de er blevet forsigtige, eller jeg ved ikke, hvad de har i pipeline i Danske Bank. Og hvis de har noget i pipeline, så ved jeg ikke, om det kommer til at gå godt eller skidt. Og det er nok lidt brændt af historien, hvad jeg lige vil sige. Ja, det er jo fair nok. Jeg havde et interview med Carsten Egeris, som er ny direktør. Han har kun været der 6 måneder. Mm. Og et af de spørgsmål, jeg stillede ham, var også, om han var modig. Altså, fordi det, man kan måske efterlyse, er det der med, at de sælger over for jer og os som investorer. Den der vision, der tænker, den er vi med på. Og det er lidt det, jeg hører, du siger. Det, altså den, du kan ikke helt mærke det. Nej, altså jeg ved ikke. Og det kan jo være, at han får, det går jeg ud fra, at han kommer til at arbejde hårdt for at få vendt den side af billedet også, få bragt lidt vision ind i. Men det er lidt som et pryllet dyr, har jeg lyst til at sige. Mm. Ja, som skal rejse sig op. Ja. Jamen, det er rigtigt. Og det er jo virkelig også noget, jeg også talte lidt med ham om der. Altså det virker som om, at de næsten... er begyndt selv at sige møgssager flere gange, end vi andre, fordi man tænker, at altså, det gider ikke høre mere på. Fortæl, så den skal de i hvert fald over på den anden side, før man ligesom får tiltro igen til Danske Bank. Yes. Ja. Så det var en af de her nitter. Så gik igen, hvad hedder det, ISS, mener jeg også har gået igen. Ja. Altså det, dem, der er jo de analytikere, der siger, at med ny ledelse, så skal de drive dem, men jeg hører, jeres konklusion er, at sektoren omkring dem, det ser for svært ud til, at den er for alvor er attraktiv. Er du enig derovre, Frederik? Du havde den ikke på, som jeg kan huske det for, hos dig. Nej, men jeg overvejede det kraftigt. Altså, ja. Så det vil sige, at den kunne godt kvalificere sig til nittelisten hos dig? Det er helt klart. Det må man sige. Okay. Der er også de her aspekter med work from home. Er det kommet for at blive? Hvor stor bliver det? Mm. Alle sådan ting. Ja. Det spiller vel. Måske er det netop det der med at være visionær på facility management-området. Altså, så skal vi høre, hvordan den skal lige nytænkes en gang. Ja. Det er jo nogle gange, at der er aktier, som står lidt stille, eller altså, det er Lundbeck et eksempel på, at I har ikke haft den med, men det er også en af de der lidt tunge aktier. Hvis vi tager den sidste, som jeg også så gik igen et par gange, det var Ørsted. Er der enighed om, at det er en af dem, hvor man også tænker, den ser lidt svær ud, den har været dyr, og hvad siger, jeg ved ikke, Frederik, du havde den ikke med. Hvad tænker du på det Ørsted? Jamen, den kunne også have råd på den ene side. Jeg synes, aktien, som den er lige nu, den er til den dyre side. Der er priset for mange ambitioner og potentialer inde i den. Ja. Jeg vil gerne se den potentielt halveret, så vil jeg måske overveje den kraftigt. Ja. Altså. Okay. Ellers nogle kommentarer til Nitter, fordi så var det måske de tre, vi skulle gå på, sådan, hvis vi skulle være enige. Ja, jeg synes, det er et fint valg, men som Frederik også sagde tidligere, det er svært at finde nitterne i 25. Det danske indeks har jo klaret sig mega flot her igennem corona, og det ser man jo bare noget styrke, men skal man vælge tre, så synes jeg, det er godt. Og I ligger vel også alle sammen i forskellige sektorer med forskellige aktier, fordi det er det der med at ligge rundt omkring, ikke? Så lad os lige byde ind på favoritterne. I kan måske selv byde ind, men jeg kunne da tælle noget, der var med flere gange. Og hvis ikke I vil, men vil du starte? Du havde da en af dem, der kvalificerede sig, tænker jeg. Jeg tænker, at Novo Nordisk kunne der måske godt være bred enighed om. Ja, det synes jeg, det er et stærkt valg. Den gik i hvert fald på toppen. Ja. Var der andre bud? Jeg synes, Rockwool efter min mening kunne man godt tage med. Det er måske også et lidt dyrt prissat, som egentlig siger med nogle af nitterne, men jeg tror bare, de er en trend langsigtet, hvor at de har noget medvind. På landevejene, så fordi det var, da jeg lige noterede det, der DSV gik også igen med to stemmer, om man så må sige. Men du siger så, at hvis du skal give DSV lov til at komme ind, så vil du gerne have, at de to andre siger ja til Rockwool eller noget. Så får DSV lov til at komme med i stedet for min Mærsk. Men er Rockwool en aktie, som spørger jer to, som I ikke rigtig har fulgt og som ligger under radaren? Eller du har jo inden for bæredygtighed, så må det vel være en af de aktier, som du trods alt tænker over, eller hvad? Ja, altså jeg har ikke noget...
nogle dårlige forventninger overhovedet. Nej. Og jeg tænker sådan set også, at den godt kunne være i boblerstadiet, har jeg lyst til at sige. jeg kan bare meget godt lide Novozymes, og det er så derfor, at jeg har haft dem med. Så nej, jeg har ikke noget mod Rockwool. Nej. Ja, Rockwool, det er jo igen, vi er inde i bæredygtighed, vi er inde i det grønne. Der er kæmpe potentiale for det. Der er rigtig mange husstande i Europa og i Nordamerika, der virkelig kunne trænge sådan noget energirenovering på den bæredygtige side. Ja. Kæmpe potentiale. Det kunne være en rigtig spændende aktieprojekt. Ja, og der er... Ja. Altså, hvis jeg lige skal jeg lige stikke lidt til alligevel, altså på bæredygtigheds- og omstillingssiden, der laver nu som rent faktisk også en masse produkter, som har meget bred... meget bredt optag i mange sektorer. Også som sagt med de alternative proteiner også til husholdninger. Udover hvad de leverer til landbrug og så videre. Det giver jo. Så der er også potentialer der. Så Novozymes og Ambu kæmper om at få den den sidste plads på bordet eller hvad. Men du siger så trods alt at du vil også godt have en med i feltet. Det vil jeg da gerne, hvis det er, fordi jeg tænker måske også, det er meget til både DSV og Mærsk med, fordi de også er lidt inden for det samme felt, så er jeg i hvert fald villig til at gå med til, at vi tager DSV med. Men så var lige tilbage til dig. Du vil så i virkeligheden tage Rockwool før Netcompany, bare lige for, altså det er den, du smider på, hvis det er. Ja, der smider min nordjyske virksomhed under bussen, så at sige. Sådan kan det gå. Okay. Men inden længe, så har jeg et live interview med et bryggeri. Og så kunne jeg jo godt lige tænke mig her til sidst at ikke spørge jer, om I drikker øl eller sodavand, men mere bryggerierne har stadig ikke været med. Jeg skal tale med Royal Unibrew, og forleden dag havde jeg også snakket med CFO'en fra Carlsberg. Hvordan ser I på bryggerisektoren? Altså, er det noget, I drikker, men ikke noget, I investerer i? Højt skattet sektor generelt. Ja. Det kunne være spændende at høre, hvad er der i pipeline? Måske en sektor, som har en lille smule svært ved sådan rigtig store transformationer, altså store nye investeringer. Ja. Så det er mere en basisinvestering, man har liggende, så man tager op og nedgang, hvis det er det. Altså, er nogen af jer, der har nogle bryggerier i jeres portefølje? Jeg har faktisk, ja. Nej, det har jeg ikke. Nej, ikke. Nej. Det er kun i weekenden, der bliver vi bidrager til dem, men ikke. I holder omsætningen op, som man siger. Jamen super. Jeg vil jo sige tak til jer tre, fordi I kom ind, og nu har vi jo muligheden for også at vende tilbage til jeres favoritter og nitter liste, når vi til næste år holder Vesterugen, selvom vi selvfølgelig altid siger, at man skal investere langsigtet. Så kæmpe tak, Vibeke, Niklas, Frederik, fordi at I kiggede forbi, og jeg glæder mig til at se mere til jer og til alle jer derude. Så tak, fordi I så med.